Hej derude, og velkommen til. Så er det blevet tid til en lille bindevideo igen, og til den her lille nymfeflue, som jeg vil prøve at binde med mine store pølsefinger, så det bliver lidt spændende at se, hvordan det bliver. Der skal jeg bruge sådan noget pearl bond, og så sådan noget her crystal flash til noget hale. Så det vil jeg prøve at, at binde en lille bitte nymfeflue. Og så må vi se, hvordan det bliver. Hvis du ikke allerede har abonneret på min YouTube-kanal, så vil jeg da blive rigtig glad for, hvis du gad at abonnere på min kanal. Og jeg har også en Facebook-side, jeg lægger et link i videoen i bunden af den her video. Og gå der endelig ind og synes godt om den side, det vil jeg blive rigtig glad for. Men lad os da komme i gang med at få bundet sådan en lille fin nymfeflue her. Yes, jamen lad os da prøve at komme i gang med den her lille nymfeflue og noget pearl. Jeg bruger noget hvid bindtråd, og her i fronten har jeg lige sat en kover tungstenshoved på, altså perle, for at give en lille smule vægt til fluen her. Så lægger jeg bare lige et tyndt lag hvid bindtråd. Det er det eneste, jeg lige har, som sådan matcher sådan nogenlunde det, jeg skal bruge. Og sådan godt op om hovedet her. Der. Og så klipper vi lige af. Sådan der. Nu lægger jeg lige et par tørn mere. Der. Så skal jeg have lavet min hale, og den laver jeg simpelthen af det her crystal flash, som man normalt, hvis du har set din flue, som er sådan noget selvlysende noget. Og jeg klipper lige en pæn slat her, fordi jeg kan altid klippe af bagefter. Det er lidt svært at sætte på, nemlig. Så den får lige... jeg vil gerne have halen sådan... Det skal heller ikke være alt for lang og for stor. Det bliver noget eller sådan der, prøver vi. Så lægger jeg lige et par løse tørn rundt om her. Strammer lidt til. Jeg skal lige have det sådan fordelt godt rundt om hele fluen der. Og så binder vi godt ned til. Det sjove ved de fluer her, som jeg nu binder, det er, at jeg jo som udgangspunkt ikke prøver at binde dem før. Og det vil jo sige, at... hvordan de lige bliver, det er jo sådan lidt noget, jeg finder ud af undervejs, og er der lige noget, jeg tænker, det der, det vil jeg godt lige, det vil jeg lige tilføje, det kunne faktisk være lidt fedt, så gør jeg det jo bare. Jeg masseproducerer jo ikke mine fluer, så derfor så er det jo sådan lidt simpelt, hvad de lige kan, og op til hver enkelt, og det synes jeg, det er altså rigtig sjovt. Sådan der, så klipper jeg lige det værste, jeg drejer lige fluen, beklager lige lidt, sådan der. Så har jeg altså lavet halen af det her crystal flash, og så vil jeg bruge det her pearl til at køre rundt om og lave selve kroppen på fluen. Og jeg skal faktisk ikke, tror ikke jeg skal bruge ret meget, men nu giver jeg den lige et godt stykke her, fordi som sagt, det er bedre man har lidt for meget, end man har for lidt. Man kan altid klippe af, desværre sætte på, og det er sådan noget gennemsigtigt noget, så man må godt lægge et okay, pænt lag. Det starter lige med at køre bare sådan op på siden, og så skal bare lige bindes fast. Og det kommer så ikke så nøje, hvordan det, om det rører lidt op på toppen, eller hvordan man lader. Det er sådan set lidt ligegyldigt. Sådan der, og så er der lige et godt stykke tilbage. Lige noget der, det klipper vi lige af. Sådan der. Så kører jeg lige her op rundt om... Så tager vi noget af det her pearl. Og nu har jeg rigeligt i hvert fald, men det er også ret tyndt, så der må godt ligge et rigtig godt lag ind på hele fluen her. Sådan så den får sådan en, den bliver sådan en lidt gennemsigtig farve. Og sådan lidt, ja pearl, og så sådan lidt gennemsigtig og lidt lilla og lidt grønt skær har den sådan, sådan i sig. Og nu får den altså bare et rigtig godt lag derhenne, fordi det her, det bliver jo rimelig hurtigt, kan man sige. Kunne jeg godt frygte, at det bliver slidt igennem, når fisken først er hugget lidt på. Den får lige godt lag, og så binder jeg også lige, så bliver halen her, den bliver lige bundet sådan lidt ned, fordi sådan en nymfeflue her skal jo heller ikke være en stor flue. Det er jo også det, der er lidt... vigtigt det her. Sådan der. Kører vi den her op i fronten. Og så giver vi den lige et par gode lag her.
så prøver vi lige, så prøver jeg lige noget spændende noget her. Fordi nu burde min bindetråd jo sådan set egentlig være gemt rimelig godt af vejen. Men den lader vi lige sidde, og så lukker vi den her flue på en lidt anden bestemt måde. Og det gør vi sådan der. Så tager jeg lige en sådan hakkelklemme. Sætter på. Nu er jeg sådan rimelig godt tilfreds med, for det giver lidt vægt. Og så tager jeg sådan noget her UV-lin. Det prøver vi så at køre over hele fluen. Nu lukker jeg bare lige først på toppen her, og jeg giver lige sådan en god... Sådan der, så tager jeg lige en tælting her. Kører lige sådan godt rundt om fluen. Så der, så tager jeg lige noget UV-lys. Det får det med det lim her, det er, at det er flydende, indtil man lyser på det med noget UV-lys. Og så størkner det op, og så bliver det altså mega hårdt. Og det gør jeg så nu her, at nu er det helt tørt. For lige at være 100% sikker, når man er færdig, så gør man det, man lader det lige ligge sådan i cirka et døgn sådan ved i solen. Og så er det altså helt, helt tæt. Så klipper jeg pøddel af her. Sådan der. Og så klipper jeg også min tråd. Det burde jeg kunne gøre nu. Sådan der. Der. Og så skal jeg altså lige have givet noget af det her lim hele vejen rundt, fordi det har jo ikke fået noget på undersiden. Så jeg beklager, at flue det her, det lige bliver lidt mærkeligt nu her, men jeg skal lige lukke det her. Der får den lige en lille klat lim. Og så kører jeg det lige rundt med fordelet ud. Det er jo det smarte og geniale ved det lim her, det er, at det simpelthen kan fordele sådan pænt rundt. Sådan der. Og så skal den lige have noget lys engang. UV-lys. Og jeg skal lige se min slutning der. Den sidder og flapper lidt ud, synes jeg lige, jeg så. Sidste pøddel der, det ser ud, så tager jeg bare lige og kører det ned i. Jeg har en lille smule limresterne på her. Der. Så får den bare noget lys, og så lukker den. Og så er min lille nymfe UV-flue simpelthen færdig. Jeg prøver lige at slukke min lampe her, så kan det være, at den giver lidt bedre mening. Jeg ved ikke, om det giver, kan se det. Men min pearl UV, det er sådan faktisk stort set tørt det der. UV-flash i bunden her. Så er den simpelthen klar til at komme ud og fange en masse øjet. Tusind tak, fordi du gad at se med på min video her. Gå gerne ind og like min YouTube-side og min Facebook-side. Ellers så håber jeg, at vi ses ved vandet. Og husk det nu. Fiskeri, det behøver ikke være en videnskab, så keep it simple.